Livet byder på udfordringer, både store og små. Nogle af dem kan være svære at løse alene, men hjælpen er nær. Frivilligcentrene i Vejle Kommune er nemlig klar til at hjælpe dig. Det er en meget positiv ånd, man møder hernede. Fantastisk, at der er nogen, der vil hjælpe os. Der er altid plads til dig. Frivilligcentrene er samlingspunkt for en række foreninger, som arbejder med frivilligt socialt arbejde. Centrene ligger i Give, Jelling, Egtved, Børkop og Vejle. Tilsammen har de en række tilbud, som du kan gøre brug af. Et frivilligt center er et meget rummeligt sted, som kan tage imod næsten hvad som helst. Og det vi ikke selv kan hjælpe med, det skal vi nok finde nogle andre, der kan hjælpe med. Det er et fristed. Hvor der er neutralitet og tavshedspligt og ligeværdighed, så det batter. Et af de mange tilbud er lektiehjælp. Hjælpen havde stor værdi for Louise og Rikke, da de kæmpede sig gennem gymnasiet. Der var simpelthen så mange lektier og afleveringer, og det havde vi svært ved. Altså, vi havde svært ved at overskue. Plus vi havde svært ved dem. Altså. Nemlig. Og så, så vil vi prøve noget, der kunne gøre en stor forandring. Det kunne lektiehjælpen i frivilligcentre. De var meget søde dernede og hjælpsomme, og man kunne altid snakke med dem om alting. Men jeg ved ikke, om jeg havde klaret det, hvis jeg ikke havde gået dernede. Jeg havde i hvert fald ikke klaret det med det snit, så kan du være, at jeg lige havde bestået. Ja, både Louise og Rikke blev studenter. Når de tænker tilbage på lektiehjælpen, har de dog et ønske, som aldrig blev opfyldt. Jeg ville gerne ønske, at jeg havde startet før. Det ville jeg også gerne. Vi skulle have startet i 1. G. Så kunne det være, at vi havde rundt flere titaller. Det var det. Værktøjskassen er et andet tilbud for frivilligcentrene. Her kan pensionister få hjælp til små hverdagsreparationer. Goddag, goddag. Dagens hjælp kommer fra altmuligmanden Svend Erik Sørensen, som er en af de godt 140 erfarne frivillige. De er en væsentlig del af frivilligcentrenes fundament. Jeg nyder det. Opgaven er opsætning af en kædelås. Og nu vil jeg så betegne opgaven som løst, hvis du ellers er tilfreds. Jamen, det er jeg. Belønningen er en kop kaffe og taknemmelighed. Det betyder da rigtig meget, for ellers så tror jeg ikke, jeg har fået det gjort. Og de glade smil giver ny energi til de frivillige. Altså når vi kommer og siger, tusind tak for hjælpen, og kæft, hvor var det bare dejligt, så tænker man, var det godt, du synes det. Altså det var bare løn i sig selv jo. Og så har man det så godt, selv når man går ud herfra, og så får man lyst til at komme igen og gøre noget endnu mere for nye mennesker. Hej. Blandt de mange foreninger i frivilligcentrene er Skleroseforeningen, Autismeforeningen og Ældresagen. Dertil kommer en række selvhjælpsgrupper. Fælles for dem alle er, at de også selv kan få hjælp i centrene. Man føler, man er velkommen hernede. Tidligere havde Ældresagen sine egne lokaler. Der var åbent 2 timer hver onsdag. Der sad vi 2 mænd nede og ikke kunne rigtig få tiden til at gå. Det ændrede sig, da foreningen flyttede sine aktiviteter til det lokale frivilligcenter. Frivilligcenter Vejle. Vi er meget glade, at vi er kommet hernede. Og det betyder også meget, at personalet, der er i centret hernede, de er åbne over for de ting, man kommer med. Blandt andet fik Ældresagen mulighed for at tilbyde sine medlemmer EDB-undervisning. Vi har 2 dage, vi har holdt kursus tirsdag og torsdag, og der kommer 12 mennesker hver gang, så det er blevet en succes. Frivilligcentrene i Vejle Kommune kan og vil gøre en forskel, også for dig. Ligeværdighed og gensidig respekt, det er den store overskrift. Dørene er altid åbne, ubetinget, simpelthen.